Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der er det tirsdag den 21. november 2023, og i dag bliver en hyggelig dag. Jeg har i hvert fald glædet mig rigtig meget til den her dag, fordi i aften der skal jeg ud og spise med min kæreste. Vi skal på en restaurant, jeg har booket bord hos, der hedder Sokkelund. Og så er vi blevet inviteret til gallapremiere på den nye film Napoleon, så der tager jeg også ham med, så vi får virkelig sådan en date night en helt normal tirsdag aften. Det havde vi faktisk også sidste tirsdag aften, lidt sjovt, der var vi i spa. Klokken den er simpelthen blevet 10:15. Jeg sover så underligt for tiden. Det der sker, det er, at jeg ligger altid mit vækkeur til 8:45 sådan i hverdagene, fordi jeg prøver virkelig sådan at holde hverdag og holde weekend, sådan så jeg også sådan har fri nogle dage-agtigt. Og i dag er det jo tirsdag, så mit vækkeur var til 8:45. Det der så sker, det er, at jeg vågner lidt i 6 om morgenen. Det skal lige sige, at jeg altid går i seng omkring sådan klokken 22-23. Nogle gange bliver klokken 12. Så jeg vågner lidt i 6 om morgenen og sådan ligger bare, og sådan, kan jeg ikke lige sove videre, så underligt. Og så hører jeg min kærestes lille bitte alarm på hans Apple Watch, fordi jeg som sagt allerede er vågen. Og det er bare sådan, det er værd. Altså det er som om, at jeg har fået hans døgnrytme ind i min hoved. Fordi I kender godt det der, hvor man vågner lige inden alarmen, og så er man sådan der, min hjerne ved, at den snart ringer, så det er derfor, jeg vågner. Det er nærmest sådan, jeg har det bare med hans alarm. Og det er sådan en mini-alarm på Apple Watch, fordi at jeg blev lidt irriteret over, at den ringede for højt på hans telefon, så han har vitterligt fået sit Apple Watch til at lave en alarm. Det er faktisk mega sødt. Så står han op, og jeg kan stadig ikke sove, så jeg prøver lige at gå ud og tisse. Nogle gange, så kan man ikke sove, fordi man skal tisse. Og det er også bare sådan blevet en ting, så nu så skal jeg altså ud og tisse. Så går jeg tilbage, men jeg kan seriøst ikke falde i søvn. Så falder jeg først i søvn efter sådan 1-2 timer, altså sådan klokken 7-8 stykker, og min alarm ringer om klokken 8:45. Så når den ringer, så er jeg i en dyb søvn, og kan slet ikke stå op. Og jeg ved synes ikke, det her er sket sådan de sidste sådan 10 hverdage, hvis ikke mere. Altså det er så irriterende. Er der nogen derude, der ved, hvordan man kommer væk fra det der? Fordi det er synes en rutine efterhånden, og det er en irriterende rutine, jeg ikke vil være en del af. Jeg vil bare gerne sove, og så stå op 8:45 veludhvilet. Men det er jeg ligesom ikke, så det er derfor, jeg kommer til at sove videre, og kommer til at snuse. Altså, jeg kunne seriøst ikke stå op 8:45, jeg var helt væk. Så jeg er nu klokken 10:15, og jeg tænker lige, at vi smutter ud i mit køkken. Jeg skal nemlig lige have mig noget morgenmad. I skal faktisk lige se noget. Jeg er lige begyndt at lave lidt puslespil. Jeg har lånt det her puslespil af min mormor. Der er 1000 brikker, så det sad jeg faktisk også og lavede på i går aftes i sådan en time i stillhed. Min kæreste, han var gået i seng. Så jeg nåede faktisk rigtig langt. Jeg fik lavet alle de her spider hernede. Så fik jeg lavet lidt af det der robotshow, der er herovre. Og så fik jeg bare sat sådan rigtig mange brikker på rundt omkring, fordi jeg havde næsten sådan kun lavet kanten. Ja, det er det her puslespil, så som I nok kan se, så sker der rigtig meget. Men det er sådan et puslespil, jeg godt kan lide at lave. Så det er mit eget lille hyggeprojekt, de her grå dage. I dag er det faktisk ikke så gråt. Det er dejligt. Altså, det er ikke sådan helt mørkt, hvor man er nødt til at tænde lyset midt om dagen. Hvad fuck? Så ringer den. Så banker det på. Fucking aggressivt. Jeg fik et chok. Der var nogen, der bankede på sådan dun dun dun. Men det er faktisk fordi, der er noget vandskade. Det er mega nederen faktisk. Jeg bor på 3. sal, og der er gået hul på hende på 5. sals afløb. Det er ikke så godt, det er hendes faldstamme. Så lige pludselig en dag, så kom jeg hjem til, at der var helt vådt på spisebordet. Altså der var helt vådt på det her bord, og så dryppede det ned fra den her lampe. Og det er fordi, de oppe på 4. sal har fået en masse vand i deres spisestue. Så nu er vandet kommet sådan lidt ned til mig. Som I kan se her, er min stuk helt brun. Det er så ulækkert. Især når man ved, hvor vandet kommer fra. Og hvis I ikke lige ved det, så er det alt det, man skytter ud i toilettet, og det, der kommer ud af badet. Så vi har heldigvis ikke fået flere skader hernede. Jeg tror bare, det eneste, der skal ske, det er, at vi skal få renset og malet vores stuk, sådan så den kan blive hvid igen, fordi lige nu er den ikke særlig køn at se på. Min mor bagte boller her forleden, og jeg har været så heldig at få nogle af dem. Jeg har allerede spist nogle af dem, men hun laver også de bedste boller. Så den her vil jeg lige varme inde i ovnen. Og så vil jeg lige få mig noget mormor. Så mens min bolle lige er inde i ovnen, så vil jeg give jer en anbefaling, fordi at jeg er begyndt at tage sådan nogle her piller. Altså det er sådan nogle luksuspiller, det er de der vitaminer, man spiser, ikke? Det er fra Hair and Nails Vitamins, og de får noget, der hedder Soup. De har sådan en grønlig farve, og jeg har bestilt dem inde hos Lyko. Jeg har spist en allerede, men de ser sådan her ud, og jeg svæver. Jeg har aldrig smagt en vingummi, der smager så godt. Man skal passe på, at man ikke spiser det som slik. De smager så godt, og jeg tager 2 hver morgen. Og det er fordi den her video, den også er i samarbejde med Lyko. Jeg har nemlig en rabatkode til jer den her gang. Så med min rabatkode LouiseMassen20, så kan jeg altså spare 20% inde på hele Lykos hjemmeside i en hel uge. Så for den her video kommer ud mandag, og hele den her uge, så kan jeg altså spare 20% derinde. Jeg har blandt andet bestilt de her hårvitaminer derinde, så jeg håber, at de kan gøre noget godt for mig nu, hvor jeg er i gang med min projekt Healthy Hair. Det er i hvert fald kosttilskud, hårvitaminer til voksne, og så står der ligesom en masse vitaminer, der er i her. Så det tænker jeg er meget godt. Jeg har også bestilt nogle andre ting for Lyko den her gang, men det viser jeg lige lidt senere i vloggen.
Klokken den er blevet lidt i 11, og jeg har lige sat mig ved mit kontor, fordi at jeg skal lige lave lidt computerarbejde. Jeg skal lige have styr på nogle datoer, jeg skal lige sådan læse en kampagne, gå det igennem, så jeg forstår konceptet og sådan alt muligt. Så det vil jeg lige sidde for gjort, og måden jeg bare kan sidde i morgenkåbe, hvis det er det, jeg har lyst til. Det er sådan lidt sjovt. Jeg vender bare tilbage, når jeg lige er færdig med det. Klokken er nu blevet snart 12:30. Jeg er blevet færdig med mit computerarbejde for i dag, så det er dejligt. Jeg var rigtig gerne i fitness i dag, fordi jeg prøver virkelig at overholde at komme ind i min rutine. Og i dag står den på ryg og biceps, så det er faktisk en træning, jeg rigtig godt kan lide. Så det glæder mig lidt til. Jeg synes virkelig, bentræninger her for tiden er så hårde. Men man skal lige ind i det. Jeg har lige holdt en lang pause i fitness. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg skal komme afsted der, fordi at så passer det med, at jeg kan komme hjem og tage et bad, og så ligesom hygge mig lidt indtil, at jeg skal ud og spise her i aften. Og jeg skal faktisk også lige vise jer en anden ting, som jeg også har bestilt. Jeg har nemlig også bestilt den her hovedbundsserum fra Kerastase. Det er sådan en til håret. Ja, jeg var i gang med mit projekt Sund Hår. Jeg fik klippet alt mit slidte hår af, fordi jeg igennem et par år i hvert fald har afbladet mit hår. Så nu er jeg sådan fuldstændig stoppet med at farve det, og prøver virkelig at sådan være god ved mit hår. Jeg har også købt sådan en hovedpudebetræk, hvor at det skulle være bedre for håret at sove på. Jeg prøver at bruge alle de her serumer, spise de der vitaminer, og bare generelt ikke bruge så meget varme på mit hår. Og så når jeg gør, så bruger jeg selvfølgelig varmebeskyttende. Og det er ikke nogen hemmelighed, at jeg rigtig gerne vil have langt hår. Det er så mange år siden, jeg havde langt hår. Det var sidst i 1.G. Så jeg prøver virkelig bare at sådan få det til at vokse. Og den her serum skulle altså hjælpe på det. Og det, som jeg godt kan lide ved den her, det er, at den er ikke sådan en olie, der fedter dit hår. Jeg plejer faktisk at tage den i om aftenen. Altså inden jeg skal sove, så den sådan virkelig får lov til at sidde i løbet af natten. Men jeg vil bare lige vise jer, at jeg tager den her pipet op. Tager den bare rundt i min hovedbund, og den dufter rigtig meget den her. Det er sådan lidt en hårparfume også. Inden hos Lyko kan man i hvert fald også bestille sådan en masse hårprodukter. De har ligesom alt skønt både til kvinder og mænd. Det kan jo også være, at du lige skulle til at købe en julegave til en, du kender, så det er i hvert fald mega fedt, at man lige kan spare 20%. Det vil også lige stå nede i beskrivelseboksen. Men altså, jeg synes allerede, at mit hår var meget godt på vej. Det ser i hvert fald sådan meget mere fyldigt ud og sådan noget, efter jeg fik sådan klippet alt det der sådan tynde slitte af, der var her fornede. Jeg føler også allerede, at det er vokset. Så det er bare trust the process, og så får jeg sådan klippet spidser i ny og næ, så jeg selvfølgelig altid lige sådan holder det ved lige. Jeg synes bare, det er så flot med langt hår. Så jeg er lidt træt af den. Jeg ved godt, der er mange, der faktisk siger til mig, at det klæder mig helt vildt med den her hårlængde, men nu er jeg bare nået et sted, hvor jeg faktisk virkelig godt vil prøve at have det langt. Måske sådan herned til. Jeg vil lige få pakket en fitness-taske, og så synes jeg egentlig, at vi skal komme ud af døren. Så jeg er lige kommet i overtøjet nu. Og så har jeg lige pakket et net her med mine ting. Det er by the way min veninde Emilie, som sælger dem her inde på hendes hjemmeside, Emilie Pettersson. Men jeg vil bare hoppe ned på min cykel nu og cykle mod fitness. Jeg er lige kommet ind ad døren. Klokken den er blevet 14:30. Og jeg hentede faktisk også lige nogle pakker på vej hjem, fordi jeg havde lige fået ret mange pakker, jeg lige skulle hente. Og de står her, og de er meget tunge alle tre, så det var lidt sjovt at få dem herhen. Min kæreste og jeg, vi skal holde nytår, så vi har købt nytårspynt. Og jeg ved godt, vi er i god tid, men det havde jeg bare lige lyst til at bestille her forleden, så nu har vi det. Så jeg har modtaget et par sko fra Jodys, og så har jeg også været inde og købe en masse garn. Så jeg tænker også lige, efter jeg har været i bad, så kan vi lige unboxe lidt. Jeg unboxer selvfølgelig ikke lige nytårspyntet, fordi at skoene og garnet vil jeg gerne lige kigge på i hvert fald. Altså det her hår, det må godt lige vokse længere, så det kan komme sammen med det andet. Men jeg vil i hvert fald lige hoppe i bad, fordi jeg er så klam og svedig lige nu. Hvis I vil vide, hvad jeg lavede i fitness, så lavede jeg en masse podøvelser, altså til ryg og bicep. Og så sluttede jeg af på løbebåndet 30 minutters cardio, som endte ud i 300 kalorier, jeg havde forbrændt. Så jeg er altså kommet ud af badet nu, og jeg har fundet mig et outfit, jeg godt vil have på i dag. I kan lige se det her. Det er den her flotte trøje fra Gina Tricot. Og så er det sådan grønne suit pants. Fucking seje fra Naked. Og jeg tænker også lige, at jeg vil lave mit hår. Det er stadig lidt fugtigt, så jeg vil lige fyndtørre det. Skal der lige lidt varmebeskyttende i. Jeg vil lige bruge min Nigma Styling Tool til lige at få lavet nogle krøller. Det er så smart. Jeg viste det først også i min sidste vlog. Jeg lagde en ekstra video op her i torsdag, så hvis I ikke har set den, så kan I også gå ind og se den. Og jeg har lige fået en notifikation om, at Louise Marlene Hansen har lagt en video ud, hvor at det ligesom er reaktioner på, at hun er gravid. Altså både Simon og hendes veninders reaktioner, så den vil jeg se imens. Nu skal I se, hvor smart det her er. Så der er en krølle. Det er sgu smart. Så det vil jeg lige gøre i mit hår, og så vender jeg tilbage bagefter. Så har jeg lige fået krøllet mit hår lidt, og jeg synes bare, der sker et eller andet med håret. Altså, der kommer meget mere liv i det, når jeg lige får det krøllet lidt. Jeg tager lige en lille smule hairspray i.
Fordi så holder de faktisk mega godt, helt indtil jeg går i bad igen. Og jeg skal faktisk også lige vise jer noget, fordi inde hos Lyko, der kan man altså også få en masse neglelakker. Så jeg har bestilt de her to neglelakker, som er fra Essie. Jeg vil rigtig gerne have nogle Bordeaux neglelakker, fordi det havde jeg ikke, og som... Hvis man ikke har levet under en sten, så ved man bare, at Bordeaux, det har virkelig været sådan efteråret og nok også vinterens farve. Jeg har også Bordeaux negle lige nu, og jeg synes bare, det er så flot. Så jeg har altså bestilt to neglelakker her, og jeg kunne ikke helt se, hvad forskellen var inde på siden, så jeg bestilte bare begge. Men forskellen er, den her er der sådan lidt shimmer i, og den her, det er bare sådan en helt normal en. Så den helt normale, den har farven Bordeaux nummer 50, og den her med shimmer i, den har farven Thigh High nummer 52. Og jeg tror, at den med shimmer i, at den jeg sådan allerbedst kan lide, fordi at den er så flot. Altså, den kunne være så flot til at have på juleaften, virkelig. Eller bare generelt julefrokost og sådan noget der. Så dem er jeg mega glad for, og der er jo som sagt alle mulige farver inde hos Lyko. Så hvis du længe har kunne tænke dig nogle neglelakker, så kan du i hvert fald spare 20% med min rabatkode Louise Madsen 20. Min kæreste, han faldt simpelthen om, da han kom hjem fra arbejde. Jeg tror, han er virkelig træt, så han ligger lige inde i soveværelset og sover en lur. Så jeg kan ikke lige gå derind og lægge makeup. Det må bare lige blive det sidste, jeg gør, inden vi tager afsted. Men jeg gad rigtig godt lige se, hvad der er i de her pakker. Så jeg tænker, at vi starter med de her sko, fordi at jeg har modtaget et par sko fra Jodis. Og dem vil jeg gerne se. Nå. Ej. Prøv lige at overveje. Det er nogle højhælede støvler, stiletstøvler, i sådan en rigtig flot, sådan meget mørkebrun farve. Og jeg har taget min i en størrelse 40. Det er sådan det, jeg normalt bruger. 39 eller 40. Og så det, som jeg er mest spændt på. Jeg har været inde og shoppe mok og købe garn. Jeg har begyndt at hækle, som I måske ved, hvis I har fulgt med i mine videoer. Så jeg var inde og købe for 1.500 kroners garn. Og det er, fordi jeg gerne vil hækle nogle tasker, og jeg vil også gerne hækle nogle huer og blive sådan endnu bedre til det. Ej, jeg glæder mig til det her. Altså, så meget. Prøv lige at se en gang. Altså, det ser simpelthen for sindssygt ud. Der er en masse godter. Også nogle nye hæklenåle. Jeg har både købt noget gråt. Jeg har også købt i sådan noget, hvor det sådan skifter farve. Det synes jeg kunne være mega flot til nogle huer. Jeg har købt noget gul. En masse af de her navy mørkeblå. Jeg synes, det var en mega pæn farve. Lige en grå til. Så har jeg købt en masse hvid. Fordi at det er fedt at blande op med farver. Altså, det giver sådan en virkelig flot look. Så jeg tænkte, man skal ikke gå ned på hvid. Jeg har også købt nogle flotte brune. Det her, det er også en, der skifter farve, som I kan se. Og det samme med den her, den er bare gul. De er faktisk mega seje, dem her. Og så forestillede jeg, at man laver sådan en stribet hue med sådan en blanding af dem her, og så hvid. Og så har jeg prøvet at købe en masse af det her t-shirt garn. Det hedder Ribbon, og det er til at lave tasker. Fordi at jeg gad virkelig godt lære at lave tasker. Så jeg har købt i sådan en grøn farve, så jeg købt i sådan en kajegul og en lidt mere sådan normal gul. Apropos Bordeaux, så har jeg også købt en Bordeaux. Jeg har også købt den her navy blå i det her t-shirt garn også. Så jeg har også købt en brun farve, og så har jeg også købt en masse hvide, som man også kan ligesom bruge til at... Ja, lave de her tasker. Og lige nogle ekstra hvide af de små. Det er simpelthen det. Nå jo, også de her. Jeg har nemlig lige købt to af de her hæklenåle. En i 8 mm og 10 mm. Og det er til, når jeg skal lave de der tasker. Fordi så skal man jo lige bruge en større hæklenål. Ej, det bliver virkelig sjovt. Jeg har aldrig lavet en taske. Og til jer, der spørger, hvordan jeg sådan lærer det. Altså, jeg søger bare på YouTube, og så ser jeg tutorials. Jeg er virkelig ikke særlig god indtil videre. Altså, jeg kan godt finde ud af at lave noget. Her forleden, så hæklede jeg den her færdig. Den er meget sød. Og jeg har altså heller ikke nogen opskrift eller noget. Det er, fordi jeg har bare lært at lave det her. Og så, ja, jeg kan ikke engang selv læse opskrifter. Men jeg synes, den her, den er mega cute. Så forestil jer sådan til sommer. Så det er sådan nogle her, jeg vil lave. Og så også med farver og sådan noget. Så det er mega sejt. Og klokken, den er blevet 4:15, så jeg tænker lige, at jeg vil gå ind og vække min kæreste. Så vågnede min kæreste, hvilket vil sige, at jeg lige kan snakke lidt højere. Og at jeg har soveværelset nu. Jeg skal lige have nogle smykker på til aftenen. Kender jeg det der, når jeres kæreste vågner? Og så er han sådan helt varm og flød. Og man får sådan en nuttet chok, fordi han er sådan nuttet-agtig. Jeg tror, nogle af jer, der også er kærester, I forstår, hvad jeg mener. Vi har glædet os rigtig meget til i aften. Det bliver så hyggeligt. Og jeg glæder mig til at komme på Sukkerlund. Det kunne være, at man skulle have sig en omgang kaviar. Det handler om at leve livet det ekstra. Make your life extra. Jeg kan godt have de her på fra Camille Bring, men jeg kan ikke huske, eller jeg kan ikke finde den anden. Det kunne være, at jeg skulle have til at have lidt styr på mine smykker hernede. De her, de er også fra Camille Bring. De er også virkelig flotte. Så det bliver det. Ej, hvor pænt. Og nu er det ved tid til at lægge makeup. Jeg slog min læbe i går. Min telefon faldt ned i min læbe. Det gjorde faktisk virkelig ondt. Så det er derfor, jeg har en rød plet, hvis I har lagt mærke til den. Man kan jo også få makeup inde hos Lyko, og jeg bestilte blandt andet den her Giorgio Armani Luminous Silk Hydrating Primer. Og den er seriøst så rar på huden. Rigtig dejlig primer. Jeg bestilte også den her foundation fra Lancôme, og det er deres Tint Idol Ultra Wear, og det er deres Care and Glow, hvilket vil sige, at der er sådan lidt glød i, og så sådan, at det vist også sådan lidt hudpleje-ish. Den er i hvert fald så flot på huden, og jeg har min i farven 240W. Den er i hvert fald sådan flot her.
til når jeg er lidt bleg om vinteren. Og noget, som jeg også bestilte ind hos Lyko, det er altså det her spejl. Der kan I se mig. Det er det her spejl, hvor du altså lige kan trykke her, og så kommer der lys. Ah! Det er mega smart, så kan man både have den sådan kold, varm og neutral. Så når man lige skal lægge makeup sådan lidt tættere på, eller øjenskygge og sådan noget, så har jeg elsket det her. Så det bruger jeg i hvert fald rigtig meget lige her ved mit sminkebord også. Og så kan den jo stå sådan her. Så det er genialt. Det er lidt sådan en iPad. Det kan man i hvert fald også få derinde. Jeg bruger også lige min Lancôme Concealer. Og noget, som jeg også bestilte, det var faktisk en lille eyeshadow palette fra Jane Iredale. Den har bare sådan tre virkelig flotte sådan bronzy farver. Så når jeg godt lige vil lave sådan meget neutralt øjenskygge look, så bruger jeg også den her. Så ja, det var egentlig alt, hvad jeg havde fået bestilt fra Lyko den her gang. Husk jo som sagt, at jeg har den her rabatkode, der giver 20% i en hel uge. Det er LyseMadsen20. Det hele var også lige stået ned i beskrivelseboksen, men det var i hvert fald bare en kæmpe anbefaling herfra. Man kan vitterligt få alt muligt skønhedshalløj. Så jeg tænker lige, at jeg vil få lagt min makeup færdig, og så tror jeg også, vi skal til at cykle. Nå, men jeg er næsten lige blevet færdig med at lægge min makeup. Det eneste, jeg mangler, det er faktisk lige mascara. Og jeg vil lige vise jer min nye yndlings mascara. Den er fra Maybelline, og det er deres Lash Sensational Sky High. Den er så god. Den giver bare sådan de længste, flotteste, naturlige vipper. Det er helt sindssygt. Jeg var i chok, da jeg brugte den første gang. Og jeg kan bare høre, min kæreste ser Game of Thrones. Det lyder virkelig voldsomt. Skal? Ser du godt? Nå, hvad ser du så, der lyder så drabligt? Nå, no, Boxing Championship. Simpelthen, drenge. Nu ved jeg ikke, om I sådan kan fornemme det. Vel, men jeg kan virkelig fornemme det. Og nu tager vi lige den gode side her af mine lashes. De bliver bare så lange og flotte. Det er helt sygt. Det ligner sådan at jeg har mange flere lashes, end jeg har. Det er egentlig sjovt. Det hedder øjenvipper. Vipper. Altså en vippe, man hopper fra. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. Så jeg lige begyndt at tage lidt her ned på undervipperne. Bare lige for at give dem lidt definition. Det giver sådan lidt bambi øjne, synes jeg. Men ikke for meget, fordi så selv lidt så sygt ud. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, vel? Men lange, flotte vipper. Nu skal vi gå. Jeg tager de her sneakers på. Mine sådan brune beige Nike. Jeg elsker dem. De er så flotte. Ja, okay. Ja. Så bare, hvilken jakke jeg skal have på. Jeg ved ikke helt. Vil du sige hej til vloggen? Min søde kæreste. Hej, hej. Du vil ikke sætte det op med at se akke ud. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal sige. Nej, du er lidt kamerasky. Det er okay. Jeg vil bare sige, at jeg har glædet mig rigtig meget til den her dag. Den her aften med dig. Så vi skal hygge. Det bliver altså ikke Max Pini. Nej. Det bliver Max Hygge. Ikke Max Pini, men Max Hygge. Flotte. Tak, Mus. Nu er vi klar. Nu skal vi ned på cyklen. Og afsted mod Sokkelund. Flotte handsker. Det er fordi, han er været så sød, at jeg må låne hans, fordi min ene handske er blevet væk. Så jeg må godt få de her luksushandsker på. Du er så sød. Yay. Vi er cyklet hen på Frederiksberg. Det var faktisk mega hyggeligt med alle de julelys. Altså, der er nærmest julelys på sådan alle gader, skjolde. Men vi er her nu, og det er her, vi skal ind og spise. Så det bliver mega lækkert. Jeg har glædet mig rigtig meget. Er du sulten? Jeg er meget sulten. Så det er godt. Men altså, det er i orden. Jeg er bare glad for, at vi er blevet inviteret. Jeg sidder simpelthen her. Super utænkeligt. Og det er kæmpe lærred. Jeg føler ikke engang, at man kan fornemme det. Men jeg føler, at lærredet ser mindre ud, når vi sidder herhen i siden. Det så mega stort ud, da vi gik sådan og prøvede at finde vores sæder her. Så da vi fandt ud af, at vi skulle sidde her, så blev vi lige lidt. Nå, det var herinde. Og jeg har blandet en lille slikpose. Får vi se din pose? Så vi skal hygge. Og så var der faktisk også nogen her. Guldbart, det er lækkert. Det kan jeg godt lide. Hvad er klokken, skat? 11:15. Klokken er blevet 11:15, og vi er kommet hjem fra Cinemax. Altså, jeg synes, det var en virkelig god film. Den var virkelig sådan filmet flot og alt muligt, men jeg forstod ikke så meget sådan det politiske. Jeg forstod godt, hvad der skete i forhold til sådan andre ting, men sådan. Men jeg synes, det er helt vildt, man kan lave film på den måde den dag i dag. Det er sejt. Så den er da et kig værd. Så jeg vil egentlig bare lige fjerne min makeup, og så vil jeg hoppe i seng. Jeg er virkelig træt. Den der film, den tog næsten 3 timer. Så jeg vil bare sige, hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet.
og skrive neglelak, så vil jeg takke dig ved at like din kommentar. Og så har jeg ikke så meget mere at sige ind. Hvis du ikke så min video her i torsdag, så kan du hoppe ind og tjekke den ud. Og ellers så ses vi jo allerede på næste mandag. Og forhåbentlig også i alle mine fremtidsvideoer. Nu skal jeg ellers over og putte med min kæreste. Godnat.